Ej, hvor er det interessant. Hvad siger du? Jeg lige sidder og brugte lidt tid, eller inden min undervisning, der brugte jeg lige en time på at skrive noget. Nej, er det rigtigt? Og så har du glemt noterne? Nej, det ligger så bare på mit skrivebord derhjemme, det er fint. Fantastisk. Jamen, så kan du læse noget. Så bliver det forhåbentlig. Men har du det ikke sådan, at når du først har skrevet det ned, ja, at så er der sådan et eller andet i dig, der godt kan huske det? Jo, det tror jeg. Så sidder du godt? Jeg sidder godt, ja. Og jeg har virkelig forkælet dig med vand. Ja. Det var, det hvad det kunne blive til. Det er godt. Det er endda en pap. Ja, du kan tage den med hjem og, ja, og genbruge, tænker jeg. Ja. Ulrik Hovlund Rasmussen, velkommen til Lyden af et bedre liv. Tak skal du have. Jeg har virkelig glædet mig. Jeg har lyst til at synge den der sang fra TV2. Jeg har ventet lange nætter. Kender du den? Ja, det gør jeg. Det er ikke helt det, den handler om. Altså, jeg tror, den handler om lidt om andet, men det er den der længsel. Ja. Jeg har ventet. Ikke sådan har jeg det. Ja. Fordi, hvornår kunne man ikke bruge en filosof? Ikke? Jo. Altså, det er jo, det handler om livet. Ja. Og hvordan i alverden man skal gøre det, og hvad man skal orientere sig efter. Så hvis vi skal introducere dig, så sådan langt nede på dit CV, så har du titlen filosof. Men så er der også en masse, der er bygget ovenpå os. Ikke? Og du har også din egen virksomhed, der hedder Terapiens Essens. Ja. Så hvad refererer du egentlig, hvad siger du egentlig om dig selv, at du er? Nu er den her, det er jo ikke en beskyttet titel helt, det der med at være filosof, og man kan sige... Men du har læst filosofi? Jeg har læst filosofi, jeg har skrevet forskellige ting. Og, så er den der. Ja, ja, den er der, ikke? men jeg vil sige, det er nu ikke altid en amulet mod enfoldighed, at man har læst filosofi, desværre, men det hænger jo sammen med den måde, det bliver praktiseret på universiteterne også. Det er ikke altid, at de livspraktiske rødder bliver inkluderet. Det er jo ikke sådan, man lærer og orienterer sig på et universitet livsmæssigt. Men det er jo det er en akademisk disciplin, kan man sige. Ja. Det kan noget, men det har også sine egne indbyggede begrænsninger. Ja, og derfor har du så taget de andre ting? Ja, det kan man sige. Så ud af det, der vokser en interesse for blandt andet psykoterapi og meditation, spiritualitet, i mangler bedre, altså åndelighed, hvad end det er for noget. Ja. Men det ligger selvfølgelig i kortene i filosofien, og det er det, man finder ud af, når man har beskæftiget sig med, når man har gået til eksamener i det på universitetet, så er det ikke givet, at man får den her dybde fornemmelse for, hvad teksterne refererer til. Men det kan så træde frem senere i livet. Det gjorde det i mit tilfælde. Yeah. Det gjorde det i mit tilfælde. Og så nu har jeg så haft lejlighed til at genbesøge mange af de her klassiske tekster, og det er som at få åbnet øjnene på ny, synes jeg. Ej, det forstår jeg virkelig godt. Yeah. Jeg forstår godt, hvad du siger. Jeg tror jo, jeg forstår dig. Det er jo også en filosofisk. Hvis man begynder at blive filosofisk på alting, så er det svært at udtale sig. Kender du det? Ja, det har du ret i. Forstår du nu egentlig? Nej, men jeg har en følelse af, at det resonerer, fordi hvis man også som pur ung læser på universitetet, og ikke har prøvet, det har man jo bare i sagens natur, ikke som 20 år, eller hvor gammel man er, så er det først senere hen, at der er nogle af de her sådan gamle filosofer, de ting, de har udtænkt, som går op for en, ikke? Ja. Man selv har prøvet det. Ja, det tror jeg, du har ret i. At når man er meget ung, så møder man jo frem med nogle bestemte forventninger, og måske nogle bestemte idealer om, hvordan man skal præstere og gå til eksamen. Og igen, jeg synes, det har sin egen berettigelse. Det er ikke for, at det skal gøres forkert, men det ændrer ikke på, at den... Hvad skal vi sige, den eksistentielle dybde og det transformative potentiale, som jeg synes, der er i filosofien, det er ikke noget, man sådan eksplicit beskæftiger sig med på universiteterne i den akademiske. Det er i hvert fald et fåtal, der gør det. Der findes nogle enkelte undtagelser, også i en hjemlig sammenhæng, men det mest almindelige er, at man skal gøre sig god til at gå til eksamen og skrive opgaver. Yeah. Og det er jo ikke altid, at man så helt får øje på, at der også er et andet antændingspotentiale i teksterne. Ej, men prøv at høre, hvor godt du taler. Er det filosofien? Det kan vi jo nok også. Det har nok også at gøre med den akademiske del. Ja, det alligevel, ikke? Altså, så det er også derfor, jeg så nødt til at smide barn ud med badevandet, men man kunne så ønske sig måske et tættere ægteskab mellem de to, ikke? Det er integration sådan, der. Integration, ja. Ja, men så er det måske også færdigt at kunne komme ind på det, eller hvis det krævede. Ja, det ved jeg ikke. Hvordan vil man vurdere det? Det er jo nogle af de problemer, der kan være, ikke? Altså, hvordan skal man aflægge regnskab for selvindsigt, for eksempel, ikke? Jo. Det er jo ikke jordens enkleste opgave, så... Altså, i den her episode, vi har tænkt på, at vi skal tale om dyderne, ikke? Jo. Og jeg har fået tilsendt en rigtig, rigtig god artikel, som du har skrevet. Og dem har du sikkert skrevet mange af, og måske også om de andre dyder med den her om mod. Ja. Og du kalder den
en kærlighedsaffære med det ukendte. Yeah. Og der er simpelthen, ikke det jeg ikke vil spørge dig om, der er simpelthen så meget. Men vi kunne lige starte med, hvorfor er du interesseret i dyderne? Hvornår, mm-hmm. og hvordan blev du det? Ja. Yeah. Man kan sige, altså for det første tror jeg, at hvis jeg må have lov lige at starte med sådan lidt et sprogligt oprydningsarbejde, ja. Fordi når en almindelig dansker hører ordet dyder, så er der måske en tendens til at tænke på, at man skal sove med begge hænder over dynen og ja. Brænde sin kortspil og hælde snapsen ud i rendestenene. Altså sådan et land, ligesom mm-hmm. vi tænker på et dydsmønster eller absolut. Sådan noget. Mm. Men sproghistorisk er der jo en forbindelse mellem ordet dyd og duelighed, så det mm. egentlig er anliggende i den artikel, og også min optagethed af dyderne, et spørgsmål om livsduelighed. Mm. Og jeg har også i artiklen der kaldt det for livsorientering. Yeah. Altså det at finde retning i sit liv. Og det, der er jo en, altså det gælder også for det græske ord arete, som ligger til grund for dyd, ikke? Altså hos de gamle grækere, der har man arete, som er et eller andet med ypperlighed. Altså det bedste. Den mindst dårlige oversættelse af det til engelsk vil være excellence. Mm. Og man kan sige, hvorfor interesserer man sig for det? Fordi man jo måske synes, at det taler til et generelt ønske i mennesket om at gøre sig umage, mm. gøre tingene godt. Mm. Og måske endda gøre den fremragende. Yeah. Men det er ikke jordens enkleste opgave, bliver vi ret hurtigt. Så man kan godt have ambitionen, uden man kan se for sig, hvordan det skal lykkes. Og det er vel noget af det, som jeg synes, den klassiske filosofi, de gamle grækere blandt andre, har noget begavet at sige om. Mm. Ja. Ja, du skrev i vores mailkorrespondance, anvendt. Arytologi. Ja, jo, det var en avanceret måde at sige. Det er fint, for dydslærer, eller? Ja, det kan man sige. Mm. Altså, hvordan skal vi egentlig se for os en reaktualisering, eller en rehabilitering mm. af dydstænkningen yeah. her i det 21. århundrede? Vil du høre, hvorfor at jeg er begyndt at tænke på dyderne? Ja, meget gerne. Det er fordi, at jeg er ved at tage et kursus i tarotkortlæsning. Okay. Yes. Kender du tarotkortene? Nej, jeg kender det her navn, ja, naturligvis. Ja, men ikke sådan dybt. Det er ikke helt rigtigt, faktisk. Fordi nu ved jeg ikke, om man vil sige, at jeg har nogle, vi har hjemme i min kæreste og jeg, vi har nogle Osho-kort. Ah. Og det er jo nok ikke helt tarotkort, men der er vist et eller andet, men vi vender dem nu bare sådan lidt mere frit, ubesværet. Måske er de baseret på det, eller... Ja, ja. Sådan noget, ikke? Men, ja, okay. men det er noget andet, du ja. Tænker på. Ja, altså når jeg er ved at tage kursus i det, så er det hele den her dannelsesrejse jo altså, mm. som gerne skulle ende ud med det gode liv og oplysthed i virkeligheden. Yeah. Og oplysning, ikke? Yeah. Og dyderne der er, skal jeg se, om jeg kan huske dem, fortitude, nej, jeg starter med temperance, mm. Fortitude, justice, prudence. Yeah. Jeg kan dem kun på engelsk. Yes. Men det svarer fuldstændig til Sokrates. Okay, det er det her kardinaldyder. Det er kardinaldyderne, ja. Det er, også, altså, det er også det, der har så fittet sig ind i... altså, hvad det, du skriver også selv i din artikel her, at alting er en række fodnoter til Platon. Ja, det er. Så på den måde er det baseret på hinanden. Men når jeg prøver at... Hvis jeg skulle sidde og sige, hvad er de her engelske ord, jeg lige fik fremsagt, hvad er det så? Så synes jeg, at fællesnævneren er, at det handler om at kunne beherske sig. Mhm. Hvad siger du til det? Er det rigtigt? Det er ikke sikkert, ja. Ja, det er i hvert fald en af dem, du nævnte, ikke? Altså temperance, det er selvbeherskelse eller en besindelse, at man besinder sig. Det, der kommer tættest på mod af dem, du nævnte, det er fortitudo. Ja. Altså det er den her tanke om kraft eller styrke til at konfrontere det frygtsomme. Det er en måde at sige det på. Mm-hmm. Men det er jo rigtigt nok, at den her... Ja, det er et spørgsmål, hvad man skulle fremhæve som den overlægger, der ligesom, eller den par, det paraplybetegnelse. Hvis noget samler dem. Ja. Ja. Altså jeg tror, nu kender jeg jo bedst til sådan den græske tænkning på det her område, der tror jeg, at visdom vil være fællesnævner. Ja, okay, og det kan jeg vide. Okay. Ja, det tror jeg, vi vil sige visdom. Men ja, okay, og du har også en rækkefølge, jeg måske går ind i her, men det er fordi, du starter med at sige, at... når vi tænker på noget som meget dydigt, så tænker vi på alt det, vi ikke må, for eksempel. Ja, det er godt sagt, ja. Og så siger jeg også, at når jeg læser ind i det, så læser jeg også det her med egentlig at beherske sig. Så det er jo dejligt, jeg elsker ordet visdom.
Men så snart det kræver noget af os. Altså, du ved, man siger det her, pas på med at bede om visdom, fordi så vil du blive udsat for en masse halløj, som du ikke har lyst til, ikke også? Mm-hmm. Fordi du bliver vist bagefter. Altså, ser jeg på rigtigt på dyderne, eller hvordan... Ja, det synes jeg er en spændende tanke, faktisk, du lægger frem her, ikke? Som jeg ikke måske lige har tænkt så meget over selv. Hvis vi siger, at visdom er fællesnævneren for mange af dyderne, så er det jo fordi, at der i ligger, altså i forhold til det med selvbeherskelse og det bånd på sig selv, der ligger i visdom en skelne evne. Så hvad der er værd at forfølge, og hvad der er bedre at give slip på. Ja. Yeah. Det er på en måde den her, og det kræver så for sin part igen en eller anden form for 360 graders opmærksomhed. Mm. Hvor vi ærligt og åbent kigger på det, vi faktisk har gang i. Så i den forstand mener jeg, at hele det her med dyds lære, moderne aretologi, det kræver, at vi først, det første led er, at vi ærligt kigger på det, vi faktisk har gang i. Det handler om at komme til at kigge på det, vi plejer at kigge med. Altså se på det, vi ser med. Og det kan man sige, det er måske det, som de gamle grækere kaldte fornuft, vi nu taler om. En særlig forståelse af fornuft, som er meget forskellig fra den, vi har. Hvis jeg må nævne min far meget kortfattet, jeg altid som barn fået at vide, at det var fornuftigt. Altså fornuft for ham var, og dermed blev det også en del af mit fornuftsbegreb, det var, at jeg havde penge med hjem fra en lejertur. Ja. Altså det er sådan lidt handelsskoleagtigt, eller købmandsagtigt, ikke? Jo. At man ikke bruger flere penge, end man har. Sådan nogle, og det kan der være fornuft nok i, men det er en anden type fornuftsforståelse, der er i hos grækerne. Det er evnen til at skelne. Det er en skelne evne, og det er... det er den her form for mere direkte, her og nu baseret, iagttagelsesevne. Aha. Hvis det giver mening. Ja, altså, det er en slags direkte berøring med det, der findes i mit oplevelsesfelt lige nu og her. Så det er næsten sådan helt som om, man kan berøre med fornuften. Fornuften kan sætte sig i forbindelse med det, den beskæftiger sig med. Men uden at dømme det, men samtidig med en visdom, der kan skelne. Det er en meget fascinerende tanke egentlig, ikke? At det findes i os alle sammen, den her evne kapacitet. Men den er så selvfølgelig tildækket af alle mulige vaner, alle mulige ting, vi har samlet op, lært at gøre, tabuer, idealer, forestillinger. Så vi er basalt set enormt forvirret, og vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad vi har gang i. Det tør jeg godt sige. Ja, okay, altså, men fordi før du sagde fornuft, så tænkte jeg på, om du mente vores filter, det som vi ser. Nej, okay, det vi ser med, det er selvfølgelig, du sagde ikke, det vi ser igennem. Nej, det er evnen til at se på det, vi ser igennem. Så den er, på den måde er det en mere udvidet forståelse, altså det man kunne kalde det er en slags vidnebevidsthed, eller en slags baggrundsbevidsthed, der kan se, hvad vi har gang i, uden at være fanget fuldstændig i en af det. Og så når du beskriver fornuft, så synes jeg næsten, at det tager lige noget intuition ind, fordi den der direkte kontakt, det tænker jeg, det er intuitivt. Ja, men det tror jeg, du har ret i. Mm-hmm. Der kunne man også få nogle etymologiske fodnoter til, men det tror jeg ikke, der er behov for lige her. Men faktisk er det noget med det, ikke? Det har at gøre med den her, altså vi kunne også gøre det endnu vildere og sige, det er det tredje øje. Okay, ja. Altså det er det sted, hvorfra vi kan begynde at se på det, vi har gang i. Det er den kapacitet til det. Som vil være første led i kultiveringen af visdom som en central grundkomponent i dyd. Right. Eller en forenende fællesnævner for dyderne, at de skal have det her element af selvobservation eller selvjagttagelse med, så vi kan komme på klodshold af, hvad det er, vi har gang i, og dermed se, måske også, det kunne være det næste led, se, at det ikke rigtig fører os derhen, hvor vi gerne vil. At dyderne ikke gør? Ikke så meget dyderne, men de ting, vi faktisk har gang i. Dem, vi faktisk gør, okay. Man kunne sige vores laster. Ja. Eller de programmeringer, vi har med os. Ja. Ja. Der er jeg skal nok nu, det er det sidste ting, jeg vil sige om tarotkort, fordi vi skal høre om det. Jamen, jeg skal gemme det til en anden episode, hvor jeg forhåbentlig ved noget mere, eller der er nogle andre, der ved mere, men det djævlekortet er der, hvor at vi indser, at alt det, der holder os fanget, er os selv. Ja. Det lyder flot. Ja, det gør det. Jo. Sådan, okay, hvorfor kan jeg ikke opnytte de der dyder, for eksempel, mig selv, ja, mig selv, mig selv, mig selv. Ja.
Og hvad tænker du om, når man så beskæftiger sig og går ind i dyderne, og så står der lille menneske ved siden af, og ikke kan leve op til det? Ja, altså jeg vil jo også møde den manglende evne til at leve op til det med nysgerrighed. Altså igen, baseret lidt på den her, fordi der er også noget nysgerrighed i den her fornuft. Det er på en måde, hvor man har erstattet frygten lidt med nysgerrighed. Ikke? Så man vil faktisk gerne begynde også at jagtage eller kigge på, hvordan lykkes det egentlig, hvordan lykkes det mig at sabotere det gode? Ja. Hvordan lykkes det at stå i vejen for mig selv? Mm-hmm. Hvordan kan det være, at det gang på gang lykkes mig at stå i vejen for mig selv her i livet? Eller spænde ben for mig selv? Er man så nødt til at tale om dødssynder? Altså, som jeg forstår dødssynder, så er det jo fordi, at når vi er adskilt, nogen vil sige, at syndbegrebet i virkeligheden, altså selve synd, tanken om synd, går tilbage til et ord, der betyder adskillelse eller separation, ligesom vi kender det fra et sund, et farvand mellem to landområder, noget, der adskiller. Så når vi er adskilt fra væren, det kalder jeg det lige nu, ja. Når vi er adskilt fra vores egen essens, mm-hmm. Så synder vi på en måde, fordi så er vi på en måde i færd med at gøre alle mulige ting, der prøver ultimativt at få os tilbage til væren. Mm-hmm. Og det er sådan set det lidt, kunne man sige, komiske i det her galleri, det er, at mange af de ting, vi går i gang med, det er et håb om at nå et bestemt sted hen. Men rent faktisk lykkes det ikke med de anvendte strategier. De skærer snarere den gren, vi sidder på, over. Ikke? Ja. Så der er noget sådan potentielt. Det er lidt som at skyde sig selv i foden. Det giver bagslag mange af de strategier, vi har. Vores dydige strategier, altså dem, når vi prøver at opnå. Nej, men nu taler jeg faktisk stadig mest og alt om det, som vi kan sige, vi almindeligvis har gang i, og som ikke er så dydigt. Vanerne, mm-hmm. lige præcis. Vanerne, mm-hmm. ja. Om du, fordi du spurgte om dødssynder. Og det sted, når man kommer det sted hen, så føles livet dødt. Så er det mekanisk repetitivt. Det er det, som det minder om det, som Freud kaldte for wiederholungszwang. Altså sådan noget, der genafspiller sig. For man, det første, der sker om morgenen, når man står op, slår øjnene op, det minder i påfaldende grad om det, man der skete dagen inden. Ikke? Groundhog Day, er der ikke en film, der hedder det? Tror jeg, med det her med en mand, der genoplever den samme situation igen og igen og igen. Og det er sådan, fanget i fortid, faktisk. Fanget i fortidsmateriale, præcis. Og det er dødssynd. Altså og de dødssynder, de baserer sig på en grundlæggende præmis om, at vi er adskilt fra væren eller fra kilden, fra den kreative kilde energi. Hvilke ord tør man bruge om den her sag? Men nuet, vil nogen også sige, fra nærværet, ikke? Mm. Ja, kilden, det siger vi faktisk også i, jeg arbejder med evolutionær astrologi, hedder det, ikke, som er sådan en særlig retning. Og der bruger man også det her source, kilden, som udtryk. Det er et spændende udtryk også, for så vidt som hvis vi har på dansk, der er mange nu om dage også i sådan en selvudviklingssammenhæng, og sådan noget, der taler om, at vi skal frilægge de iboende ressourcer. Og det resource er jo faktisk knyttet til kilde. Altså det vil sige, at man genforbinder sig med kilden. Ja. Ikke? Altså vi knytter an til en kilde, energi eller en kreativ kilde, energi eller sådan noget. Så resourcing kunne man godt etymologisk, sproghistorisk spore tilbage til den her idé om, at der er en kilde, en source, som vi reconnecter med eller genforbinder os med. Ej, hvor fint. Ja. Det gør det ord bedre, synes jeg. Ja, det gør nemlig ordet lidt bedre, det synes jeg også. Hvis man er ligesom socialrådgiver faglighed, og hvor mange ressourcer har borgeren, så bliver det udlagt, ikke? Ja. Men jeg kan rigtig godt lide, når du siger det der med, hvad ordene betyder. Det, jeg bliver så glad. Og du skriver i den her artikel, at karakter betyder indgravering. Ja, det er et græsk verbum, der ligger til grund for det ord. Det betyder, at noget er indgraveret. Altså ligesom en mønt, ikke noget, der er slået på en mønt. Så man kan sige, at vores karakter er jo den betingning, eller de prægninger, vi har modtaget igennem vores opvækst, igennem vores kulturelle formning. Okay. Så det er en måde at forstå karakter på. Så det er den betingede udgave af karakter? Det er den betingede, ja. For hvis man nu siger, ej, altså sådan ordet karakter, det er sådan, ej, han har virkelig karakter. Ja. Så er det da sådan en kompliment. Ja, det er rigtigt. Og det er jo fordi, at man kan have en karakter, der er dydig. Ja. Det er det, der er præmissen her. Mm-hmm. Det er, at man kan have en dydig karakter. Man kan så at sige inkorporere. Og der hører vi jo igen, hvordan kroppen er et væsentligt medium for inkorporationen af dyder.
Altså korpus betyder jo et læme, ikke? Så læmeliggørelsen eller kropsliggørelsen af dyder forudsætter, det er en proces med at få det lagt ind i vores, med et andet ord nu igen, habitus, altså vores kropslige responsregister eller sådan noget, ikke? Så det bliver en sund vane at handle dydigt, kunne man næsten sige, at det bliver et udtryk for noget. Ja, man kunne måske næsten sige, ikke, at man har bortarbejdet det godes usandsynlighed. Det er en lidt fræk formulering, men det er ligesom om, at fordi det der kendetegner den her karakter, der er dydig, som du taler om, det er jo, at vedkommende udfører dydige handlinger, som om det var det letteste i verden. Mm. Altså uanstrengt, spontant. Yeah. Ikke? Og det, nogen vil så sige, ja, det kan kun lade sig gøre, fordi der er gået en stor træning forud, hvor man blandt andet har været villig til at kigge på, hvad man faktisk har gang i, altså vores vaner, vores betingning. Lært dem at kende, set at de ikke fører derhen, hvor vi tror, og at vi så har skabt, genfortroligt gjort os med vores egen værenskilde, altså de her ressourcer. Mm. Og simpelthen øvede sig i, så at opnå det. Det kan man sige, ja. Fordi intentionen med, hele dødsbegrebet er vel så, kan du... Ja, er det også oplysning i den her sammenhæng, eller er det, altså, kan du leve, skal du blive glad, eller til gavn, det er måske også det, til gavn for andre. Ja, det mener jeg da bestemt. Man må sige, at det er jo sådan med mange af dyderne, at de har positiv spillover-effekt på omgivelserne. Ikke? Mm. Det er jo nærmest sådan, det man lidt forstår ved en dyd, det er, at man gør noget godt, noget dueligt i en given sammenhæng. Og jeg tror, jeg fik sagt i manchet-optagelsen her til i dag, ikke? At dyder de handlingsmæssige konsekvenser af at genforbinde sig med det essentielle. Og hvad vil det sige? Det er selvfølgelig en lidt teknisk måde at udtrykke det på, men det er et eller andet med, når vi bliver meget nærværende, og når vi har set igennem vores betingning og de gamle vaner, vi har samlet op, så vokser der en friskhed frem i vores måde at respondere på omgivelsernes krav. Så vi kan træne, så at sige, og spørgsmålet er, om det er et godt ord, men det er ligesom om, at fra det sted inde i os selv, der er ændret, så udspringer der nogle nye type handlinger, en anden slags handlinger, som måske er mere omsorgsfulde, mere kærlige, mere hensynsfulde, men også mere modige, eller mere retfærdige, hvis man tager nogle af de her klassiske dyder. Simpelthen fordi man forstår eller er forbundet til sig selv. Ja. Man er sig selv mere nær. Ja, og det er selvfølgelig tabu i vores tid, ikke? Fordi det lyder som sådan en form for... En af de tilbagevendende anklager er jo, at det her det er en slags selvoptagethed, ikke? Narcissistisk navlepilleri eller sådan noget. Men det er jo ikke det selv, vi taler om. Det er det, der er så mange, der misforstår, at den meditative og kontemplative praksiser, de handler sådan set ikke om det lille selvs vilje. Det handler ikke om, at en eller anden form for grandiositet og blæse mit ego op. Det er faktisk nærmest det modsatte. Det handler om at lade egoet svinde ind og gøre plads til, at der er noget andet, der så at sige kan komme til udtryk igennem os. Og når jeg så spørger dig til, at man kan føle, at man ikke kan leve op til det, så spørger jeg måske også fra mit lille egos vilje, ikke? Altså simpelthen erfaring med ikke at kunne gøre det, som jeg gerne vil, have de rytmer, jeg gerne vil, ikke at kunne holde fast i det. Ja. Jeg starter noget, og så går ud af det, og så... Altså, finde sin egen uduelighed. Ja. Ja. Hvad stiller man op med det? Ja, altså jeg vil jo sige, nu det er jo lød næsten som om du var ved at citere Paulus i en meget berømt passage her, ikke? Fordi det er jo rigtigt, ikke? At vi alle sammen kender det med, at det gode vi gerne vil, det gør vi ikke, og det dårlige eller onde vi ikke vil, det kommer vi til at gøre. Mm. Og det synes jeg på en måde er en meget fin karakteristik af den menneskelige situation, fordi vi er et mikstur, ikke? Vi er både en betingning, der er noget ubevidst, der er virksomt i os. Mm-hmm. Der er en betingning, der er en prægning, altså karakter i ordets græske oprindelige forstand, det her med, at vi er præget på en bestemt måde, eller formet på en bestemt måde, på den ene side. Og på den anden side er vi også er der noget i os, der er ubetinget, sådan vil jeg sige det. Noget, der ikke er præget, og noget, der ikke er betinget. Og det er egentlig spændende at se, når de to dimensioner møder hinanden, hvad der så sker. Og det er vel egentlig også i mødet mellem de to dimensioner, som jeg nu kalder dem, dimensioner, at de,
de praktiske handlekundskaber, som vi kalder dyd, vokser frem. Og i de tilfælde, hvis det handler om vedholdenhed, mangel på vedholdenhed eller sådan noget, så kan man jo sige, så er det måske fordi, du har taget nogle bestemte idéer om, hvad der skal til, eller måske er der også er nogle aflejret nogle andre issues omkring det her med at være vedholdende. Mm. Altså der kan, nu er det jo ikke en psykoterapeutisk session, vi har gang i. Jo, men endelig, jeg er så klar. men kan, du ved, nogle gange kan man godt tænke, jamen, altså, jeg er jo heller ikke perfekt, jeg kan jo ikke leve op til det der. Mm-hmm. Kan du ikke have den frustration nogle gange? Jo, bestemt. Og man kan sige, der er problemet jo hele bestræbelsen på at være det perfekt. Altså et typisk benspænd for overhovedet nogensinde at blive det. Altså det vil sige, at vi orienterer os igen. Altså det er en anden vigtig pointe, synes jeg, omkring dyderne. Dyder er ikke en intellektuel tilegnelse af et handlingsregister. Altså nogle foreskrevne regler. Okay. Fordi hvis det er det, så betyder det meget ofte, at så skal man afvise en hel masse andet i sig selv. Ja. Så opstår der indre konflikt og indre krig. Mm-hmm. Det er mere interessant at gå en anden vej og sige, det handler faktisk om, som jeg sagde før med kroppen, ikke? At det er nærmere som om, at det handler om at ændre de kropslige skemaer, hvis jeg må udtrykke det på den måde, der ligger til grund for vores måde at være medskaber af vores oplevelse på. Altså det vil sige, at der er nogle kropslige aflejringer, mm-hmm. som vi er nødt til først at stifte bekendtskab med og lære bedre at kende. Så vi kan se, at der er faktisk noget, der går forud for vores mentale panorama og den måde, vi kigger ud på verden. Det kunne meget vel være noget, der er i kroppen. Og dyder at fra det perspektiv mere et spørgsmål om først at identificere de her skabeloner, kropslige skemaer eller kropslige skabeloner, og dernæst se, at de ikke fungerer. Mm. At de ikke føres derhen, hvor vi gerne vil. Ja. Og så kan man skabe et rum deromkring. Altså, når man så ligesom giver slip på nogle af dem, så kan de transformeres. Så dyd handler om at ændre det sted, hvorfra vi interagerer med omverdenen, mere end det handler om at knytte an til nogen, eller tegne abonnement på nogle idealer om, at jeg skulle være anderledes. Okay, men så der er jo de her fire. Er det også fire, du opererer med, eller er der flere? Ja, man kan sige, det er jo meget forskelligt. Okay. Og jeg ved ikke, hvor mange jeg lige opererer med. Jeg tror, at Stoles har 11 eller 12. Ja, okay. Noget, ja. Og Platon, Sokrates, jamen 4 eller 5. Der var en af dem, du nævnte ikke gudhengivenhed. Det nævner han også nogle steder i sine tekster. Det kan være, jeg ikke er kommet til det endnu. Ja, det kan selvfølgelig være. Ja. Men ja, det er omdiskuteret, hvor mange der er. Okay. Ikke? Men der er ligesom en kardinal dyder. Okay, så det er måske lidt for meget sådan at gå igennem den, men samtidig vil jeg også godt sådan lige sådan strejfe dem, hvad det er for noget. For eksempel den her, du har skrevet med mod. Hvorfor titler du den egentlig en kærlighedsaffære med det ukendte? Jamen helt ærligt, så er det vist noget, jeg er stødt på hos Osho. Ikke? Altså, det er ikke, fordi jeg har sådan et særligt forhold til ham, men det er et eller andet, en formulering. Love affair with the unknown. Mm. Og jeg synes, det var, da jeg læste det i sin tid, det var faktisk inden jeg skrev artiklen her, at jeg synes bare, det blev bare ligesom hængende i mig, at det der med en kærlighedsaffære med noget ukendt. Og der er jo et eller andet i, at modet handler om at gå nye steder hen. Det vil sige, modet er den kraft, det der sætter os i stand til at gøre noget andet, end det vi plejer. Ja. Kaste os ud i noget, gå i en anden retning, dreje skuden, tage en ny kurs. Ikke? Og det kræver jo, at vi er villige til at udlevere os til noget, vi ikke har prøvet før. Noget, vi ikke præcis ved, hvordan går. Så der er et eller andet, så for mig er det et godt billede på, hvad mod også er, eller en måde at indkredse mod på, det at sige, ja, det er faktisk, at vi kaster os i armene på noget, vi ikke ved, hvad er for noget. Kaster os ud noget, vi ikke på forhånd ved. Jeg tænker, med det her år 2020, har vi i hvert fald alle sammen blevet kastet ud i det, om vi vil det eller ej. Om vi så har mødt det med mod eller med frygt, ikke? Det er jo sådan set, det er jo rigtigt nok, ikke? Man kan forestille sig de to reaktioner. Eller jeg vil jo næsten sige, at frygt er en reaktion, ikke? Og modet er en respons. Mm-hmm. Altså det er ligesom om, jeg har behov for at skelne mellem reaktivitet, som stammer fra det gamle, som er vores vaner, som er ligesom et eller andet, vi bare gør. Noget, vi bare gør, ja. Mens dyderne altid har en friskhedskarakter over sig, som jeg vidste også skrev et sted i artiklen. Ikke? Så, altså, dyd handler altid om noget, der foregår i nuet. Mm. Det hjælper mig ikke meget at sige, at jeg i går var modig, hvis ikke jeg er det i dag. Hvis det giver mening. Altså, jamen det er sådan lidt, ikke? Altså, lidt ærgerligt, man ikke kan ikke rigtig skrive det på sin konto der, fordi
Fordi hvad nytter det mig i min nuværende situation, at jeg var modig for et halvt år siden? Ja. Så der er en friskhedskarakter, og det, det vil jeg, tror jeg, foreslå, at vi kalder for måske responsivitet. Altså, ja. Det er en måde, dyder en måde at respondere. Igen, en ændring af det sted, hvorfra vi responderer på nuets krav. Det er responsivitet, og det har forbindelse til, nu, til dyder, mens det reaktive, det baserer sig på fortid. Right. Det er, som vi bare er vant til at måden at takle det på. Ja. Men når vi så kaster os ud i noget nyt, ikke? Har du oplevet det nogle gange, du er gået i gang med det, og tænker, nu gør jeg noget helt nyt, og så har du oplevet undervejs, at du er i gang med noget af det gamle? Har du prøvet det? Ja, det er en meget fin formulering, ikke også? Fordi det viser jo netop noget om den træhed og inerti, der er bygget ind i vores betænkning eller vores personlighedsstruktur. Mm. Det er ikke jordens enkleste opgave. Det har kun. Og selv når vi skifter métier, eller skifter livsområde, eller får en ny kæreste, eller hvad det er, så før eller siden blev vi jo konfronteret, ja, ikke, med den kendsgerning, at vi synes at havne nogle af de samme steder. Ja, du bliver helt nervøs. Ja. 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 Men så det kender jeg da, og jeg nævnte Freud og den her gentagelsestvang, ikke? Så det er da meget rigtigt, ikke? At også der, hvor vi sætter os for. Og det er derfor, jeg faktisk igen bliver ved med at vende tilbage til det med kroppens, med, altså det centrale i inkorporationen af dyderen som et kropsligt dispositioner. Altså det vil sige, at vi ændrer det sted på et kropsligt erfaret niveau, hvorfra vi interagerer med omgivelserne. Yeah. Men for at gøre det, må vi først lære bedre at kende, hvad det er for nogle skabeloner, vi faktisk betjener os af vanebetinget eller sædvanligvis, sædvane. Og hvad består sædvane for? Jamen det er bare det sædvanlige, det vi plejer at gøre. Okay. Jamen det er bare sådan et skønt ord, men der er næsten ingen, der bruger det længere på dansk, sædvane, vel? Altså, men det er faktisk noget, der kommer meget tæt på en oversættelse af det græske ethos, eller ethos, der er to varianter på græsk. Ethos? Så, ethos, ja, ethos. Som ligger for så grund for ordet etik, ikke? Og det betyder, en af de sproghistoriske betydning her er skik og brug, det man plejer at gøre. Mm. Og, så hvis vi skal undgå, at dyd bliver til etik i den forstand, at vi bare gør det, vi plejer at gøre, eller det, nogen har fortalt os, vi skulle til at gøre. Yeah. Vi er jo alle sammen vokset op med en række tabuiseringer, yeah, pisk og gulerod, og det er ligesom, om det er ligesom det, vi, når vi kigger omkring os, ikke, så ser vi ligesom de lidt mistrøstige resultater af det projekt, yeah, ikke, at vi bare gentager hvad vi har samlet op, hvad vi har med os. Mm. Men det er meget vigtigt, at den her fornuft, som jeg talte om indledningsvis, eller visdom, den skal både detektere og opspore, hvad er det, vi faktisk har gang i, hvad det har samlet op, og så skal den skabe plads til, at der kan ske noget andet. Og det er måske også en kærlighedsaffære med det ukendte, ja, mod til at skabe tomrum. Ja. Linje, altså pause, ligesom vi har mellemrummene i en tekst, ikke? Vi kunne ikke læse en tekst, hvis ikke der var mellemrum mellem ordene. Right. Eller pauserne i et musikstykke. Mm-hmm. Det er på en måde det er små åbninger til essensen. Det er der, når der ikke er en tanke, eller når der er stille, eller stillhedszoner. Okay, så lige om lidt, så vil jeg godt tale om terapiens essens. Men først kunne jeg godt tænke mig lige at høre sådan, så der er mod. Kan du nævne bare nogen, som du tænker, det er ret vigtigt, vi lige får sagt de her dyder? Altså andre dyder end mod, tænker du på? Jamen altså, så er der jo retfærdighed, ikke? Yeah. Det er jo også en central. Så er der visdommen, som vi har talt om, ikke? Hvilket navn man nu end vil give det, men visdom synes at være den der forbindende, forenende fælles nævner bag mange af dyderne. Det er det i hvert fald sådan hos Sokrates, ikke? Mm-hmm. Og der har jeg prøvet sådan at tale en lille smule om, hvad det er, der kan menes med visdom her. Mm-hmm. At det er på en eller anden måde noget med at se og jagtage og sætte sig i direkte forbindelse med, uden at dømme. Yeah. Men samtidig, det er det mærkelige, samtidig være i stand til at skelne. Yeah. Så det er sådan en slags flydende skelneevne, der er i forbindelse med nuet, om man vil. Jamen, så har vi jo, ud over retfærdighed, mod og visdom, så en af dem, som man nok er svær at få rehabiliteret i en moderne sammenhæng, det er jo så gudhengivenheden, som han nævner, ikke også? Ja. Men det kunne vi jo så kalde kildekontakt efter i dag, ikke? Eller resourcing, eller sådan noget andet. I det hele taget hengivenhed, eller specifikt til noget større? Ja,
Det er et godt spørgsmål. Altså det der menes her, det er jo en hengivenhed til det, der er større end os selv. Ja, det er det. Og det har man jo i traditionerne givet mange forskellige navne og gør stadig. Og det er jo et moras at finde rundt i, fordi så snart man siger et navn for det navnløse, så vækker det en hel masse associationer til live i os, som straks fører opmærksomheden i en anden retning. Ikke? Jo, altså. Og du farer lidt på mig, fordi at vi har, i vores mail-korrespondance fortalte du også, at jeg er fra sådan en religiøs baggrund, ikke også? Og du arbejder med den her mytiske måde at tolke bibeltekster på. Ja, altså et projekt, jeg har haft sammen med en god ven, der hedder Asger Johansen, det er at genåbne Bibelen, har vi kaldt det, ikke? Altså det at læse Bibelen faktisk som en slags psykologisk litterær projekt, ikke? Vores tanke er, at psykologien faktisk kan bidrage med nogle frugtbare læsestrategier i forhold til den her tekst, som rigtig mange tror, de har læst, uden at have læst, og rigtig mange har en mening om. Mm. Og der er sådan en nedarvet kulturel ærefrygt omkring den, og det ene og det andet, men det er rigtig, det er ret fascinerende. Mm. Så hvordan kom vi til at tale om det? Hvordan var det nu lige, vi kom herhen? Men det var fordi, i forhold til, at der er mange navne for Gud, eller det, altså, man associerer ligesom til noget, ikke? Og så kan der sidde sådan en som mig, der får kvalme, når du siger Bibel, ikke? Ja, fordi jeg har fået det ind på den måde, og gået igennem de ting, jeg har. Og omvendt, så ved jeg udmærket godt med mit rationale, når jeg ikke går ind i, hvad jeg føler. Ja. Så ved jeg udmærket godt, at det kan bruges altså 100% ind i en spirituel kontekst, altså uden at være baseret på det, jeg blev lært ind i. Ja. Der er en amerikansk filosof og akademisk alt mulig mand og integralteoretiker, der hedder Ken Wilber, som har en, synes jeg, frugtbar skelnen mellem det, han kalder for religion, eller hvad man vil kalde det. Ja, lad os kalde det religion. Religion, som det han kalder for horisontalt translativt, et horisontalt translativt anlæggende, eller et vertikalt transformativt anlæggende. Ja. Så det vil altså sige, bruger vi religion som noget, hvormed vi prøver at indpiske nogle bestemte synspunkter og holdninger i andre? Altså en slags, lad os bare sige det som det er, en slags indoktrinering, som bare skal vedligeholde et bestemt bevidsthedsniveau i menneskeheden. Yeah. Eller er teksternes anliggende snarere, at vi løfter os vertikalt opad, løfter vores bevidsthedsniveau og transformeres i en bestemt retning. Måske mod større grad af dyd, ikke? Jo. Altså bliver mere dydige, duelige, livsduelige. Det er jo meget interessant skelnen, fordi det, hans pointe er, at begge fænomener findes, og begge, de krydser hinanden i de religiøse tekster. Mm-hmm. Og derfor kan man ud af den samme tekst både få den her indoktrinerende holdning, der er livsforskrækket, tilbageholdt og alt muligt forfærdeligt, repressivt, og så kan man også finde de forløsende potentialer. Begge dele ligger ligesom i teksten. Og noget af det måske indsat af en kirkehistorie? Eller? I høj grad. Nogle fejllæsninger. Han kalder det, jeg ved, han bruger udtrykket downward translation. Mm-hmm. Det vil sige, at hans pointe er jo, at nogle af de religiøse nøglefigurer, de har været ude i et transformativt ærinde, men ret hurtigt har deres forskellige aftagere været i stand til at få det tilbage oversat til noget mindre åndrigt, ikke? Jo. Altså så at sige mindre transformativt og sådan lidt frygtbaseret, kontrollerende, indoktrinerende. Absolut. Så jeg synes, det er en udmærket distinktion, og det kan måske hjælpe folk til at åbne øjnene igen for nogle af teksterne, at begge dele kan være der. Og det er så generelt det, du vil her med dyderne, at rehabilitere dem. Altså, og, så jeg tænker igen på den tid, vi står i, 2020, og vi har virkelig... Tænker du det, at vi har virkelig brug for det nu? Er det også sådan, føler du... Nu er jeg sikker på, at du arbejder med det her i lang tid, også før, at vi står i den her store krise, men... Okay, jeg var faktisk lyst til at spørge dig, om du føler, at du at det også er derfor, du er her. Altså, at der er sådan en anden stor mening med det faktisk, at du har interesseret dig for det her. Ja. For også at kunne give verden det nu, eller? Ja, det er måske lige at tage munden for fuld og sige, at det... Altså, men, det jeg godt kan sige helt 100% sikkert, når du spørger så smukt, det er, jo, jeg genkender mere og mere en form for mission. Det er også et belastet kategori, ikke? Ikke indre mission. Ja, det kunne det måske godt have været, hvis ikke betegnelsen var besat. Ja, det var så var det måske en indre mission. Men jo, purpose. Et slags formål med at
Altså, når du spørger, har vi særligt brug for døderniveau, det vil sige, at man har altid haft brug for døderne. Man har aldrig ikke haft brug for døderne. Mm. Men jo, når man kigger rundt i vores forvirrede tid, så vil jeg da sige, det er da som om, at jeg tror måske, jeg vil sige, der er en parathed. Der er et beredskab eller en parathed til at tage nogle af de her gamle indsigter op til fornyet genovervejelse. Det tror jeg, at man må sige, er rigtigt nok. Der er meget smerte, der er meget livsorienteringskrise, der er meget retningsløshed, der er ekstremt mange, meget materiel rigdom, og samtidig en følelse af eksistentiel, måske indholdstomhed, eller det er nogle af de ting, jeg støder på i hvert fald, ikke? Så jeg tror, at tiden er måske moden til, eller klar til, Dig. Ja, okay, lad os sige det, som det er, ikke? Jo, tak. Jo, og så til terapiens essens, fordi jeg tænker, at for at have noget at orientere sig efter, fordi hvis vi siger, en dyd er ikke sådan en standardisering, hvor du bare skal gøre det og det og det, jamen, så er vi nødt til at finde ud af noget terapeutisk med os selv, ikke? For, jamen, hvad er det så? Jeg skal orienteres efter, hvis jeg har den her dyd mod. Hvad betyder det så i min kontekst? Ja. Er det så frit, at jeg helt selv kan vælge, hvad mod betyder for mig? Nej, det synes jeg da ikke. Nå. Det vil jeg være ked af. Nej, altså vi træder jo ind i nogle forpligtende sprogfællesskaber, så man kan selvfølgelig sige, at hvis du valgte at definere mod på din fuldstændig hjemrørte måde. Hvis jeg er forbundet med min essens, mens jeg gør det. Hvis du var det, hvis du er det, så ville det, der kom frem, være noget, vi andre kunne genkende til. Okay. Det kunne sagtens være, at det var unikt, særligt, og havde en helt særlig, noget nyt og originalt og innovativt og kreativt over sig, helt klart. Men det ville være noget, der resonerede med os andre. Okay. Det vil jeg mene. Det er sådan set succeskriteriet. Ja, eller jeg ved ikke, man kan sige. Bestået. Ja, altså, men ja, det er bare, men det er fordi, på en måde, nu ved jeg ikke, om det var i den retning, du ville have mig, men man kan sige, noget af det, der kendetegner vores tid, er jo også, at der netop er den her galopperende form for konstruktivisme i omløb. Det møder man i hvert fald, når man underviser, som jeg gør på de højere læreranstalter, ikke? Ja. Altså en eller anden forestilling om, at vi hver især render rundt i vores altså fuldstændig hjemrørte konstruktion af virkeligheden. Og altså, det er altså en sandhed med visse modifikationer. Mm-hmm. Og det er måske en af de ting, som jeg også mener er vigtigt at adressere i vores tid, det er, at vi har mistet sansen for noget absolut eller ubetinget. Ja, jamen, det er det der felt, jeg synes, det er lidt spændende. Jamen, det er spændende, det er. Det er selvfølgelig, jamen, det er tvivlægget svært, det vil jeg meget gerne stå ved. Fordi altså, fordi hvis jeg først har hørt dig sige, det her, det må man ikke. Ja. Hvad skal jeg så gøre med det, ikke? Du aldrig høre mig sige. Nej, jeg vil sige, at Ulrik mener det. Men der er nogle andre, der... Og så bliver det selv den skole og den skole. Ja. Ja. Og så står det her lille menneske totalt forvirret. Ja, det er rigtigt. Jamen, der er nemlig den her orienteringsløshed og den her orienteringskrise, ikke? Og noget af det hænger selvfølgelig sammen med... Altså, det er sådan lidt dobbelt bogholderi. Jeg beklager, hvis det er lidt komplekst, men jeg prøver så godt, jeg kan, ikke? Fordi på den ene side er der nogle gevinster i, at vi er blevet frisat til at gribe livet, som vi nu har lyst, konstruere, om man skal kalde det vores egne sandhed, men i hvert fald forfølge vores egne livsmål og sådan noget. Der er en enorm frisættelse i det. På den anden side er det ligesom om, at det er sket på bekostning af en sans for, at der er noget, der ikke er betinget. At der er noget, som... altså igen, Ken Wilber, som jeg lige nævnte før, ikke? Han bruger metaforen med sådan et koldbrand. Vi er blevet følelsesløse over for, at vi er følelsesløse over for absolute sandheder. Mm. Så det er et fravær, vi ikke engang registrerer som et fravær. Ja. Som ligesom koldbrand eller vævsbrand, ikke? Eller sådan noget. Ja, så vi er følelsesløse. Vi er følelsesløse over for fraværet af absolutter, altså nordstjerner eller sådan noget, orienteringsgivende nordstjerner. Jeg vil så sige, der er jeg og dem, som har været i en religion eller en kultur, en form for ideologi, hvor der har været en linje. Ja. Vi kan trods alt sige, nej, jeg kan godt mærke fraværet. Forstår du? Ja. Jeg kan godt mærke fraværet af en retning. Ja. Ja. Og det er også meget fortvivlende nogle gange. Ja, og det er jo ikke den, og så vil jeg så skynde mig for at til, det er jo ikke den form for absolut eller ubetingethed, som jeg ønsker at reintroducere eller genindføre. Altså det er ikke de gamle store religioner eller metafysiske systemer, sandhedsmonopol. Nej.
Mm. Det er netop ikke det. Nej. Yes, hvad er det så? Ja, hvad er det så? Jamen altså, så skal vi vel tilbage til et eller andet. Altså, det kan jo kun blive nogle metaforiske indkredsninger, ikke? Fordi det... Ja. Eckhart Tolle siger jo, at det er værre. Han kalder det væren. Hvorfor gør han det? Fordi han siger, at det er et åbent begreb. Der er ingen, der kan påberåbe sig monopol på det. Og så får han til, men udtrykket væren forklarer ingenting. Og så siger han så en videre, men det gør Gud heller ikke. Og det har han fuldstændig ret i. Vi forklarer jo ingenting ved det. Nej. Så det er på en måde en slags selverfaret oplevelse af at være forbundet med noget, der er større end os selv. Sådan kunne man sige det. Man kan så kalde det kilden. Den kreative kildeenergi, tror jeg, vi kalder det, ikke? Resourcing til nogle ting. Jeg synes bare, at når så snart man adskiller sig fra de fleste andre, så er du nødt til at gå op med, når, altså, ja, så skal du lige pludselig finde ud af, om det er rigtigt eller forkert, på en anden måde, end hvis det er ligesom, jamen, det mener alle jo, det er jo selvfølgelig, at det er forkert at lyve, så kan vi altid snakke om, det er svært og ikke at lyve, ikke også, nogle gange, men hvis man står i en anden situation, som man ikke kender nogen, der har prøvet, og så synes man har nogle helt ekstraordinære valg. Uden fortilfælde, det er det jo nok, men ikke ligesom man ved af. Ja. Så det kræver jo netop mod. Og terapi. Ja. Ja, altså, ja, men jo. Altså, jeg ser, man kan sige helt terapibegrebet, ikke? Det kunne vi jo så også snakke lidt om. Men altså, man kan sige, det stammer rent faktisk i en af Platons dialoger, Laches hedder dialogen, der nævnes, til terapeut, der er til en psykæen på græsk. Det betyder at tage vare på eller drage omsorg for sjælen. Åh, det er godt. Og det er jo også rart at høre, ikke? Jo. Altså, at man fuldstændig på de moderne universitetsuddannelser, for eksempel psykologistudiet, der vil man slet ikke høre tale om sjæl for det første. Det er jo fuldstændig outdated og obsolet. Mm. Men det ændrer jo ikke på, at det faktisk er en meget smuk formulering. Og Sokrates er ikke sen til at påpege, at det er noget af det vigtigste, vi står overfor, det er at tage vare på og drage omsorg for vores sjæl. Der er også en række andre udtryk, han bruger, men lad os bare blive ved det. Mm. Og hvad vil det sige egentlig? Hvad er det, der er så livsvigtigt her? Det er et godt spørgsmål, ikke? Hvad er det egentlig, det vil sige at tage vare på sin sjæl? Det føles bare godt. Ja. Jeg elsker terapi, filosofi, astrologi. Det måske er det min... top 3, det var sådan, man ved bare, at det her, der får jeg lov til at være. Det er sådan, jeg fornemmer de ord. Yeah. Får lov til at være det, som jeg er. Og prøve at forstå det, og prøve at gøre noget med det. Yeah. Men så når du siger terapiens essens, så har du også tænkt lidt over, hvad det vil sige at tage vare på sin sjæl. Ja, det kan man godt sige, ikke? Altså, og det er jo igen, altså det kan man sige, hvad mener jeg med det essentielle, eller essens, hvad mener jeg med det? En enkelt måde at sige det på er måske, at det essentielle, det er det, der bliver tilbage, når alt det overflødige er taget væk. Yes. Alt det, vi ikke behøver. Og det kan vise sig, når man går i terapi, i hvert fald hos mig, at der er ret mange af de ting, vi gør, mange af de anstrengelser, som vi engagerer os i, som på en eller anden måde ikke rigtig fører os derhen, vi gerne vil, og som på den måde er overflødige. Men det er så vigtigt igen at bevare et perspektiv på, at der er alt... Det er faktisk også en sokratisk indsigt, det er, at vi gør aldrig... det onde med henblik på at gøre noget ondt. Vi gør det onde, fordi vi tror det godt. Mm-hmm. Yeah. Og så det er så det, han kalder uvidenhed, der ligger der sådan ligesom er rodårsagen til meget af vores forvirring og mange af de uhensigtsmæssige ting, vi kommer til at gøre. Hvad kalder du rod? Rodårsagen. Rodårsagen, ja. Rodårsagen til det, ikke? Jo, fordi det er jo, man har bare en anden forståelse af, jo, end de andre. Ja, men det frilægger også det her, synes jeg, terapeutisk frigørende, den her terapeutisk frigørende indsigt i, at vi rækker ud efter noget positivt. Vi har positive hensigter eller intentioner med det, vi gør. Fordi hvis man virkelig følger vores anstrengelser til ende, så giver det faktisk mening. Altså, vi vil faktisk opnå et eller andet, som man godt kan forstå, vi gerne vil have fingrene i. Ja. Hvis jeg måske give dem et eksempel på det, ikke, så bliver det lidt mere konkret. Man siger, altså, mange synes jo, at for eksempel, at had, det er en forfærdelig følelse. Jeg må ikke føle had, eller misundelse, kunne man også nævne. Mm. Men hvis man nu tager ordet had og spore ind på den kropslige tilstand, men også, hvordan føles det? Så føles det på en bestemt måde at være hadefuld, ikke? Ja. Også i den kropslige oplevelse. Hvis man nu spørger, hvad rækker hadet mon egentlig ultimativt ud efter? Ja, for det første, det man måske først kan se, det er, at jeg har lyst til at slå en eller anden ihjel, eller til ikke gøre nogen, ikke? Mm. Man siger, jamen er det egentlig ultimativt længsten? Hvad kommer der ud af, hvis de nu forsvandt fra jordens overflade? Ja, så vil der faktisk være en fredfyldthed. Ja, man vil blive fri. Jeg vil blive fri, og jeg vil opleve en eller anden form for fred. Ja. Så det vil sige, den ultimative
intention bag hadet er fred. Og det kan man jo ikke synes er en dårlig ting. Right, men man kan godt synes, at had, hvis det får frie tøjler, og vi ikke forstår det til bunds, at det skaber rigtig meget mange problemer i verden, ikke? Altså at vi er drevet af had. Men jeg tror det er vigtigt at kortlægge de her positive, kunne man kalde det, intentioner eller hensigter med de her svære eller problematiske eller upopulære effekter. Arbejder du på den måde? Ja, det gør jeg. Altså hvis jeg kom og sagde, at jeg har det svært med min familie, ja, og du ved, for min skyld behøver vi aldrig ses igen. Ja. Så vil du sige, hvad ligger der bag det? Ja. Hvad er din intention? Hvad er ønsket? Jamen, så er det at få fred, faktisk. Ja. Jeg ikke behøver at skulle det mere. Ja, og så er det jo en vigtig tilføjelse her også. Ikke? For det første, at vi så klart og tydeligt indser, at når vi er hadfulde, så er vi ikke i fred. Så er vi ikke fredfyldt. Og at den fred, vi længes efter, findes lige for næsen af os. Hvordan? Ja, blandt andet, når vi slipper. Når vi ser klart og tydeligt, at hadet ikke fører os derhen. Vi for det første møder det, fordi typisk har man også en dom omkring hadet, ikke? Jo. Så den må man først sætte til side. Det var det, jeg sagde med den her fornuft, ikke? Den her 360 graders fornuft. Først til side sætter vi dom. Se på det. Lad os nu møde det, som om det ikke var et problem. Ja. For at forstå lidt bedre, hvad det handler om. Ja. Hvad er det, man egentlig hadet rækker ud efter? Hvis man så kan nå hen til, at det har et eller andet at gøre med fred, så er der to ting, man er nødt til at blive opmærksom på. For det første, at hadet ikke fører ingen til fred. Mm-hmm. Og at den fred, man længes efter, findes, når der er noget, der giver slip på den her effekt. At det så at sige er en kernetilstand ved vores egen væren. En indre oplevelse af fravær, af agitation eller had. Så det vil sige, at det, vi længes efter, findes lige for næsen af os, tættere på os, end vores hænder og fødder. Og mange af de strategier, vi bruger, hvis vi møder dem og forstår dem til bunds, så kan vi se, at de rækker ud efter nogle af de her kernetilstande, uden at det fungerer. Mm-hmm. At vi skærer den gren over, vi sidder på, som jeg sagde. Det lyder det som dyderne. Jeg gør det ikke det? Jo. Jamen, det er jo nemlig det. Altså, ja. Det er jeg glad for. Den fanger jeg godt. Ja. Ja. Jamen, det er nemlig det. Så du siger, at freden er lige her, mener du så i meditation? Eller hvad mener du med, at den er lige her? Når vi slapper tilstrækkeligt meget af og lærer at genkende den fred, vi har, skal man sige, gennem vores betingning afskåret os fra, eller været nødtvunget til at afskære os fra. Altså stilheden er jo ikke produktet af mine anstrengelser. Så stilheden er noget, vi kan lægge mærke til når som helst, hvor som helst. Mm. Det er ikke ensbetydende med, at vi gør det. Vi gør det meget sjældent. Vi er det hele taget sjældent opmærksomme på det ubetingede. Så hvis vi lige vender tilbage til Gud og det absolute, ja, så en måde at gøre det mere anskueligt på, det er jo at sige, hvad nu hvis Gud er stilhed? Ja. Så er det lidt sværere at gøre det til en monopoliseret religion, der banker andre over i hovedet med et eller andet, de gør forkert. Og der findes vist nok en sufi, der har sagt noget retning af, at Gud er stilhed, og alt andet er en dårlig oversættelse. Ja. Det er smukt sagt. Jo. Ej, men der skal næsten en pause ind der, hva'? Ja. Jeg skal næsten ikke sige noget. Nu tænker jeg, det er simpelthen... Det skal lige have lov at stå. Wow. Okay, men... så har jeg jo dit horoskop, Ulrik, også, som jeg gerne vil sige lidt om. Det er jeg meget spændt på, fordi jeg ved ikke særlig meget om det, den slags... Nej, jeg kunne godt, altså, og jeg gjorde, fordi jeg kom til at skrive til dig, at vi har Mars i vædderen, og det har vi kollektivt, men du har altså ikke dit horoskop, det har jeg bare lige brug for at sige til dig, for at lytte lidt med os. Ja, det er bare, det er kollektivt, ikke? Og resten af året og lidt til, så er der den her, og det er jo fordi, jeg sagde, at det passer godt med Mars i vædderen, at du sender mig en artikel om mod, fordi det kunne, ja. Men anyway, så har jeg dit horoskop, som jo er, hvor planeter, asteroider, punkter, var det øjeblik, du blev født. Ja. Det, som du har arbejdet på i tidligere liv, i høj grad bliver gentaget i det her. Altså, nu er det sådan en generel ting, at vi starter fra, hvor vi slap. Så det kan man sige om alle. Men lige præcis dig, det er understreget, at du har arbejdet på et særligt livsområde, og skal udvikle det igen i det her liv. Mm-hmm. Så jeg ved ikke, om det giver dig følelsen af, at der er noget, du allerede vidste, eller på en eller anden måde kommer med det i højere grad, end andre, der måske skulle læse længere, eller hvad ved jeg. Men det var i hvert fald en måde, ikke? Mm-hmm. Og hvad er det så for noget? Så er det
12. hus temaer, som er alt det transcendente, kunne du sige. Alt det transcendente. Okay. Så det, der er vi rigtig meget over i at tale om livsformål, og hvorfor er du her, hvad er det, du skal sende ud til verden. Det, som du så har med dig, og som du skal bruges dertil, det er en enorm dydighed. Det kunne man godt sige, 6. hus. Det kunne man godt sige. Nøjagtighed og en lyst til virkelig at tjene andre. Mm. Altså faktisk flere ord, som du har sagt her i dag, synes jeg også 6. hus ord. Altså sådan, der kunne for eksempel også godt ligge noget sparsomlighed, som din far sagde der, ikke? Yes. Altså at gøre tingene ordentligt og effektivt og sådan. Men altså en længsel efter at tjene, og jeg ser det bare sådan dobblet op på den måde, at det har foregået tidligere, men det skal videreudvikles. Altså kan du genkende, at der er noget, der sådan er blevet stærkt for dig på et tidspunkt i dit liv, hvor du føler, at ja, at det måske er altså noget. Det jeg jo kan sige, at i hvert fald er, altså for det første tak for dine ord, det er jo der er der sådan et metafysisk vingesus, når man hører sig selv pludselig i noget stol, varme stol på den måde. Det er meget interessant, synes jeg. Jeg var meget tidligt tiltrukket af filosofien i mit liv. Mm. Altså, jeg tror lidt usædvanligt tidligt i den forstand, at det er jo ikke så mange, der måske ved. Jeg læste jo Steingarters Sofies Verden i 8. klasse, og det blev egentlig bidt af et eller andet der, allerede der. Jeg vidste, altså i første G vidste jeg, at jeg ville læse filosofi. Mm. Og det var ikke noget, der sådan var opbakning til fra mine forældres side. Altså de dømte det nu heller ikke sådan. Selvom jeg tror nok, min mor havde gerne set, at jeg blev læge eller sådan noget. I stedet for, apropos at tjene andre. Men, yeah. men det er jo interessant, at jeg så faktisk var vendt tilbage til og sagt, at jeg er blevet sjælelæge. Ja. Yeah. Ikke? Altså filosofi som er en slags sjælelægevidenskab. Hvad sagde hun så, da du sagde det? Jamen, den holder ikke. Jeg synes, at min lønseddel skulle se anderledes ud. Ja, det er det. Men meget spændende, altså. Ja, noget den transcendent, det var 12. hus, den transcendente dimension. Ja, det åndelige. Og vi kunne også sagtens sige, det navnløse, ikke? Ja. Altså, for hvad er det egentlig? Ja. Så jeg kunne sige meget mere, men i hvert fald bare lige sige til lytterne, at du er tyr. Det er også meget rart at vide, hvad stjernetegnet er, så er du altså en meget fin tyrenergi, som jeg faktisk kunne forestille mig, kunne forårsage, at du måske, altså, du kunne måske godt have udgivet mere, end du har. Altså, fordi jeg tænker, tyren vil gerne gøre det langsomt, dit 6. hus vil gerne gøre det perfekt. Det lyder ret spot on, det der. Det lyder meget spot on, faktisk. Det er faktisk næsten lidt chokeret over, at du siger på den måde, fordi det er en tilbagevendende psykologisk kernekonflikt i mig, at der både har en remmer den der perfektions tanke om, at det bliver aldrig rigtig færdigt, og den artikel, du har læst, der havde jeg meget besvær med at få sendt afsted, fordi jeg synes ligesom, der kunne føjes mere til, og det kunne også gøres mere klart og mere tydeligt, og så jeg er ikke gode venner med at få tingene færdigt rigtigt, det er jeg faktisk ikke. Og hvad var det, du sagde? Så var der noget med langsomhed, den kender jeg også godt. Ja. Så jeg håber, jeg får et langt liv, så jeg kan nå at få lavet lidt mere. Ja, det er du nødt til. Fordi det kommer ikke til at gå meget hurtigt. Der er noget af min struktur. Ja. Som gerne vil have det ordentligt. Men jeg er sikker på, at du har rigtig mange bøger i dig, ud over det. Fordi du er godt nok inde og rører ved noget meget spændende. Og som sagt også noget, som jeg føler ud fra dit horoskop, er noget, du har beskæftiget dig med før. Ja, det er jo. Det kan jeg i hvert fald ikke afvise. Nej, det var svært. Det var bare en påstand, ikke? Så sidder man her. Ja, men det er meget spændende, synes jeg. Okay, Ulrik. Jeg skal også starte til at slippe dig, selvom det er svært. Men mit sidste standardspørgsmål er jo, hvad er din lyd af et bedre liv? Og man må gerne svare sådan lidt langsomt. Så langsomt. De gamle pythagoræer, de havde en idé om, at universet udsender nogle melodiske klange, som er guddommelige, enormt smukke. Og grunden til, at vi ikke hører dem, er, fordi de har været der hele tiden. Og det synes jeg jo også, apropos væren og det hus, vi taler om, med den transcendente materie, det er jo netop det, der er så interessant ved det essentielle. Det er, at vi er så forhåndsfortrolige med det, at vi bestandigt overser det. Det er tættere på os, end vi overhovedet lægger mærke til, og det har været der hele tiden.
Så derfor oversøger vi det. Det er interessant. Ja. Tænk, hvis det er sådan. Det er sådan, siger du. Er det, du siger? Ja, det er min begyndende opdagelse, at det er sådan. Men det kan være, det kræver et par inkarnationer mere for at leve. Særligt, hvis jeg skal fortsætte i det her langsomme tempo. Men altså, lyden er det den lyden af det der? Det er faktisk det, du sagde, ikke? Den melodi, der hele tiden har været der. Det er faktisk den lyd, du siger, som er din lyd af et bedre liv. Ja. Det er svaret. Det er svaret på spørgsmålet. Mega godt. Tusind tak for det her. Tak fordi jeg måtte være med. Det har været en fornøjelse. Af hjertet tak til dig, der har lyttet med på den her om livsorientering, om at elske med det ukendte, og ja, om at du til livet, og altså ja, forskellige forsøg på at gøre det, og så at erkende, at det er lige her, stilheden er lige her, og freden er lige her. Det er i hvert fald sådan nogle bullet points, jeg tager med mig, og det kan være, at du har din egne. Jeg håber, at du har. Jeg håber, at du har nydt det. Jeg har stor nydt tiden med Ulrik, og det var virkelig, ja, det kunne du nok gøre. Jeg synes, det var så, så fantastisk, altså det var. Jamen det var det, fordi jeg synes, jeg synes både han sagde noget, og så fik jeg også lov til at guide det på en måde, hvor at det ikke blev ren undervisning. Det synes jeg var så forløsende for mig egentlig, fordi med den der terapiuddannelse, jeg vil have taget den her traumaterapi, og det er også, altså det er virkelig, virkelig godt. Og der er meget sådan med kroppen. Eller det hele centrerer sig omkring kroppen. Men jeg kan bare også godt lide filosofien. Der er også noget stadigvæk i mit hoved, som rigtig gerne vil forstå nogle ting. Og ikke nødvendigvis faktisk forstå dem. Det var også det, jeg fandt ud af, da jeg har læst en lille smule filosofi. Ikke? Hvor man tænker sådan, nu skal jeg have svar på noget. Nej, du ved, det er ikke svar. Altså, det er bare det perspektiver, basically. Og det var det, jeg synes, jeg fik her. Altså en forløsning i forhold til at vælge det lidt rundt i nogle perspektiver og blive inspireret. Det værdsætter jeg uendeligt meget, fordi når jeg så er alene, så kan jeg samle op på det. Tag mig selv i noget, og træde ind i det, jeg er i på en ny måde, fordi jeg har hørt det her, fordi jeg har mærket det her. Selvfølgelig er kroppen også en væsentlig del af det. Man er. Der jeg synes bare, filosofien, det kan noget, at man nørder rundt i noget, uden at beslutte sig for, så er det sådan her, det er. Man bare, altså, ja, hvordan kunne det for eksempel være? Ja, jeg vil utrolig gerne høre fra dig, hvis du også har nyt det her. Det elsker jeg rigtig gerne. Små beskeder og inputs, så jeg ved, hvad du har fået ud af det, og om det er noget, der sådan tiltaler dig generelt. Det er det jo altså for mig med. Det er jo et livsfilosofisk samtalemagasin, så jeg håber, at du er med på det, men det kan godt være, at du synes, lidt for meget det her, lidt for lidt eller andet. Så lad mig vide det, det vil jeg rigtig gerne. Og hvis du kunne høre nogle brumlende tog i baggrunden, så vil jeg da bare lige sige, at det er fordi, jeg er optaget her på et hotelværelse på Østerbro, skulle jeg sige, Østerbro station. Så det er altså det, man kan høre, fordi jeg er flyttet til Nykøbing Falster, hvis ikke du har fået det med. Det synes jeg, du skal have med, fordi sæt nu, at du er en spirituel kvinde, som holder til. Nu kommer tid igen. Jeg ved, om man kan høre det. Nå. Hvis du nu er en spirituel kvinde, som på en eller anden måde arbejder også med spiritualitet, og som bor på Nykøbing Falster, så synes jeg da helt klart, at du skal kontakte mig, fordi naturligvis prøver jeg også at lave noget netværk dernede. Det prøver jeg, hvor end jeg går. Fordi jeg synes, det er så vigtigt, at vi holder sammen, og at vi kan udveksle med hinanden, og blive løftet op af hinanden, sådan at når der er en krise, og det kan være sådan helt stor på verdensplan, det kan også bare være en lille og lortekrise indvendigt, ikke? Et eller andet, som man synes, det er også fuldstændig unødvendigt, men nu er jeg bare helt vildt ulykkelig over det her. Så er det bare rart at vide, at man har nogen. Og også man har nogen, som ser livet i et vist lys. Fordi for eksempel, hvis du får en sygdom. Det er måske lidt et betændt emne lige at tage det eksempel. Men altså, jeg vil i hvert fald rigtig gerne være sammen med mennesker, som også tænker på, hvad det symbolsk kan betyde. Det betyder jo ikke, at så må du ikke få almindelig lægehjælp eller et eller andet. Naturligvis ikke, men. Men det er ret væsentligt, synes jeg, at vi støtter hinanden i at prøve at forstå det, der sker med os. Apropos alt det, vi har talt om i dag med Ulrik. Så ikke så meget mere her fra mig. Andet end, at du må endelig tjekke mig ud på managulær.com. Og
Du kan se links til, hvor du kan finde mere om Ulrik og hans foredrag og hans terapikonsultation henne i the show notes. Altså, måske i din podcast-app, forhåbentlig i din podcast-app. Ellers så ved du, at du bare skal gå ind på det her link, lydenafetbedreliv.lipsyn.com. Så kommer hele teksten i hvert fald op. Indtil vi også ved igen. Gentænk alt. Måske især dine dyder.